Andreas Bo har igennem længere tid benyttet sine evner som parodist til at lave berigelseskriminalitet. Vi har talt med Ida Offeren. Ja, dog, og velkommen til. Mort, kom indenfor. Ja, flot. Kom. Dejligt. Hvad tænker du, da Kim Larsen ringer på din dørtelefon? Jamen altså, jeg bliver jo glad, kan man sige. Jeg har en stor bedår. Altså, det må jeg sige. Men du bliver ikke lidt mistænksom, da han siger, at han er hjemmehjælper? Jo, men jeg bliver også ophidset. Det gør jeg. Ved tanken om, at Danmarks nationalskal, han måske skal vaske mig forneden. Grundigt. Men det går hurtigt op for Maud Wilkens, at hun er blevet ført bag lyset. Hvad er det så, der sker? Ja, men jeg sidder ude i badekarret og råber Kim, Kim Larsen! Og går så ud for at se, hvad der sker. Og så opdager jeg så, at de er væk. Hvem er væk? Pengene. 15.000 i kontanter, som jeg har gemt oven på køkkenbordet. Det er her, de forsvinder fra. Og du skal tænke på, det er jo ærgerligt, for det sker i samme uge, hvor Johannes Møllehave, han har stjålet alt mit sølvtøj. Det viser sig, at det ikke er første gang, Andreas Bo har udnyttet Maud Wilkens åbne sind. Ja, dog. Maud Wilkens. Dog. Hvad tænkte du, da Johannes Møllehave ringede på din dørtelefon? Jamen, jeg tænker, da det er spøjs, da Johannes Møllehave, han ringer på min dør og spørger, om han må komme op med friskbagt sigtebrød. Men du lukker ham alligevel ind? Ja, for jeg kan godt lide sigtebrød, og så blev jeg faktisk også en lille smule ophidset. Det gjorde jeg. Hvorfor det? Jamen, fordi jeg tænker, måske er friskbagt sigtebrød en metafor for, må jeg ikke godt have lov til at vaske det forneden grundigt. Og derefter opdager du så, at alle dine sølvtøj er væk? Nej, faktisk ikke alt sammen, for tidligere på ugen har Dan Racklin og Thomas Blachman, de små djævle, været forbi og stjålet det hele. For lad mig gætte, du lukkede dem ind. Jeg lukkede dem ind. Fordi du tænkte, at der måske er en chance for, at de ville vaske dig forneden grundigt. Grundigt. Ja,